Program på B1, der hedder Stedsans, har besøgt en kvinde. Hun hedder Connie Oagarik. Og hun er meget interesseret i naturen. Ja. Connie mener, at naturen er besjælet, og at der findes væsener i naturen, som menneskerne ikke kender til. Det kan så være nisser. Nej, det kan det ikke, for dem kender vi jo til. Men det kan være nissernes venner. Det kan være, hun selv giver svar på det. Fordi spændende. Vi har naturligvis et klip, og det er 2 minutter 34 sekunder langt. Prøv lige at sige, at postbud har et fint brev med 10 fingre i munden. Postbud har et fint brev. Nej, du har 5 fingre i munden, skal. Du skal have 10 fingre i munden. Postbud har et fint brev. Sagde du, postbud har en fin røv? Det er sjovt. Nå, tilbage til Marie. Eller Vi starter Connie. klippet, og jeg kan sige, at jeg tror, vi har en ny UFO-sag på vej her i De Sorte Spejder. Men her er Connie Ogarik. Ogarik. Monte satte greve der Ogat. Og Connie Ogarik. Der findes jo masser af fortællinger og sagn om, hvad man kan opleve i for eksempel en skov efter mørkets frembrud, og hvad der lever af væsener under jorden. Det er jo sådan noget, du beskæftiger dig med, Connie, når du går her i skoven. Hvad er din personlige erfaring med det? Jeg tror på, at naturen er besjælet. Jeg tror på, at man kan bruge naturen, ligesom man gjorde i gamle dage, hvor man gik ud og snakkede med træerne. Det er en meget mærkelig stemme. Altså ikke fordi det er noget galt med den, men den er da sjov. Skal vi ikke bare køre? Jo, men det er da Nej. Nej? Jo. Med stenene. Og det tror jeg stadigvæk, man kan, selvom vi lever i et moderne... Jamen, du skal bare lige stoppe. Hvad er det, der er vejen med den? Hun taler bare lidt som om hun hele tiden skal ud. Prøv nu at høre. Men det, der sker jo, det er jo, at Connie-pigen, hun simpelthen står ude i skoven. Jo, hun taler som... Og så står hun ude i skoven. Hun er bare glad ved at være derude, og vi skal snakke med dem. Og... Men hun taler som om, hun har al luften inde i maven. Men det er fordi, hun er så excited. Vi hører. Ja. Jeg tror på, at man kan bruge naturen, ligesom man gjorde i gamle dage, hvor man gik ud og snakkede med træerne, snakkede med stenene. Og det tror jeg stadigvæk, man kan, selvom vi vi kører. Lever i et moderne samfund i 2008. Hvad er det, man kan finde? Og her bliver jeg nødt til i skoven og stoppe. Og så sige, det der er interessant. Ham journalisten på B1, han er jo iskold. Det er muligt, at han har kendt hende i mange år, inden han lavede indslaget. Det skal jeg ikke kunne sige. Det tror jeg ikke. Men han er der iskold. Og det er det, der viser P1. Folk bare slår på. Det er de mest troværdige mennesker. Ja, og også der findes amatører, så findes der professionelle, og de sidste, de får arbejde på P1. Hvad er det for væsener, der er her, som vi ikke ser ved dagslys, for eksempel? Herinde i Almindingen, der er det specielt. Her omkring Lilleborg, hvor vi er ved at komme frem nu, der er... Fuck, der har været. Der er specielt... kan man kalde det lidt djævle. Blandt andet så går der nogle gange... Hvis hun siger Krølle Bølle, ikke? Men prøv at lægge mærke til, at hun siger djævle, og så er der en fugl og piber. Det er altså godt lavet. Men det er også fugl, det er en djævlefugl. Jeg tror ikke, hun tager røven på os. Jeg tror oprigtigt, hun mener det her. Ja. Specielt, kan man kalde det lidt djævle. Blandt andet så går der nogle gange om natten en helt sort hund faktisk rundt op på Lilleborg. Det kan jo godt være djævle. Teknisk set er det jo ikke et væsen, vi ikke kender. Det er jo en labrador. Sådan er det jo. Det kan være en labrador. Nede fra Nexø, som er løbet lidt galt jo. Ja. Men det kan også være... Chapper, så var du der på Lilleborg dit. Så kører vi hjem. Så kører du ind bag kadetten. Ja. Nå, vi kører videre. Ja. Der går deroppe og vogter lidt stadigvæk. Connie, hvordan har du det, når du Han er lidt træt. Vi kører videre. Går her i skoven? Nej, vi skal blive det, man siger Connie. Han er bare marginalt træt nu. Connie, hvordan har du det, når du går her i skoven? Nu er du på vej op der, hvor du ved... Og skal fortælle flere løgnhistorier om noget, forpulet muld og en mælkebøtte. Men okay, du får da lige 1 minut og 18 mere. Det gør du da, Connie. At det onde har frit spil. At det onde har frit spil. Jeg tager det som en udfordring. Hvis jeg kan møde noget af, jeg vil ikke sige det onde, men hvis jeg kan møde naturens væsener, så har jeg en god dag. Så jeg har ikke mødt den sorte hund, det vil jeg så sige. Det kan godt være, hvis jeg mødte den, jeg ville blive forfærdeligt forskrækket. Du har mødt det hvide snitsnart, søster Blomster og lystig mand. Men jeg kan godt finde på at gå ud og besøge bækalferne, for eksempel ikke lige her på Lilleborg.
What? Begge. Hvem skal du besøge? Det kan godt være, hvis jeg mødte den, jeg ville blive forfærdelig forskrækket. Men jeg kan godt finde på at gå ud og besøge bækalferne, for eksempel ikke lige her på Lilleborg, men ved min egen bæk hjemme i skoven, hvor jeg bor i den anden ende af skoven. Så naturens væsener kan jeg godt lide at møde. Hvad er bækalferne for nogen? Bækalferne, det er nogle gode væsener, som... Han er iskold. Men han er ligeglad. Han har skrevet... Prøv at høre, han ved, hvad hun vil sige. Han har skrevet spørgsmålene ned. Han bliver ikke overrasket. Normalt, alle andre vil stå i Han står i situation samtidig. Så siger hun, bækalfer, og han kigger ned på papiret og siger, ja, det kører lige direkte efter planen. Der er ingen problemer. Vi er 12:27 i interviewet. Bækalfer, ja tak. Hvad er bækalfer? Hvad er bækalfer? Væsener kan jeg godt lide at møde. Hvad er bækalferne for nogen? Bækalferne, det er nogle gode væsener, som... sidst jeg snakkede med dem, det var på min fødselsdag, der stod de med små flag og vinkede til mig. Og så går de med kulørte gummistøvler. Så hver gang jeg går ud og besøger dem, så har jeg altid... Nej, det er børn. til mine blomstrede gummistøvler på, for ligesom at falde i et med dem. Så du klæder dig på til lejligheden? Det gør jeg gerne, ja. Det tror jeg, det er vigtigt. Man skal være mentalt forberedt, men det kan også godt være... Mentalt er vist ikke rigtigt et ord, man helt rigtigt kan tillade sig, Connie. Men forberedt. At bruge i denne Ja, man sammenhæng. skal have en rigtig uniform på. Ja. Men du kan jo beskrive de her bækalfer. Men kender du nogen, der også har set dem? Nej, det gør jeg ikke. Men jeg kender heller ikke nogen, der vil se dem. Jeg vil gerne, Connie. Tag mig, Connie. Connie, tag mig. Jeg vil også se dem uden gummistøvler. Skal man kunne det? Det tror jeg. Jeg tror, man skal have viljen til at se dem, og man skal have viljen til at opleve dem. Ellers så sker der ingenting. Eller også så skal man have spist alt for mange skovens små svampe, som ikke er de der rigtig champignoner, man kan købe Nej, de er lidt mere spidse. i Netto, men det er dem der spidshatten, hvor at man virkelig er på crack. Jeg vil da sige, altså, jeg har da også set en sort hund. Det er jeg også. Han hed Pedro. Det var jo en god hund. Det var dejligt. Fred være med pæden. Ja, og fred være med Connie, og bækalferne ikke mindst. Lige netop.